med et ikke helt ufarligt nummer. Vi har besøgt Deutsch og Solberg i deres hemmelige tryllebutik et sted i Danmark. Vi har nogle dekorationsvægge. Det var sjovt og fedt. Det var noget, vi aldrig har prøvet før. Vi har altid været, hvor man siger, fuld kontrol over, nu skal jeg på scenen, jeg har fuld kontrol over, der kommer lastbil ind med tingene og teknikken og dans og alt der på plads. Og når de bliver sat sammen, så danner de et ord. Her var overhovedet kontrol over noget. Vi kommer bare ind, og der er kamera overalt. Vi har overhovedet kontrol over noget. Sig mig, hvad fanden sidder for her i din pose? Og hvor er Anders Birkgaard? Jeg er der her, siger til dig. Michael og jeg vil have lavet en aftale om, at hvis vi skal være med i det her talent, så skal vi vise illusioner, vi aldrig har lavet før. De fleste mennesker har også set det på træk. Og den der med at sidde og skælde en mand midt i luften og tror, han kan svæve, det har man også set. Og alle har jo set nogen blive savet over. Ja. Og det gider man jo heller ikke at se. Nej. Vi skal se noget, der er spændende og nyt. Joachim og helst noget, folk ikke har set før. Ildermand. Det kan vi. Det er jo live. Det kan ikke laves op. Og det er sjovt. Det er det. Du kan drukne. Ja. Og jeg kan brænde. Ja. Det her, det er aften. Det er liv eller Død.
Værsgo, de herrer. Flot klaret. Træd frem i lyset. Hvad så, Hella? Du var åben under på lypper. Nå, Ja, ja. ja, Vi er nok nødt til en oversættelse af det her. jeg er slagen med begejstring og forundring og respekt. Og klaustrofobi. Hold nu kæft, altså. Og vi er her jo, altså, det må vi jo sige til seerne, vi er her jo lige her. Og der er jo ikke nogen bottler, eller huller i gulvet, eller hvad det hedder. Nej. Bottler. Ja, men det er altid bottleren, der har gjort det. Nå. Ja. Okay. Jeg aner ikke, hvad jeg skal sige. Jeg er dybt begejstret. Så lader vi serven gå over til yogaen. Du har jo altid været glad for gøjl og trylleri. Hvad siger du til det? Gøjl og trylleri, jeg synes også, det som det vigtige er også bare, det er spektakulært, det er underholdende. Det er, altså, selvfølgelig er det et trick, det er et trylletrik, det er jo ikke magi, men, eller hvad? Men jeg synes også, I er charmerende. Du ved, altså, det er fedt, det er underholdende. Jamen, altså, Selv i våddragt er de charmerende. Men så, Der. det er godt. Nikolaj, hvad siger du til det hele? Altså, jeg havde et par år i min barndom, hvor jeg interesserede mig for trylleri og gjorde rigtig meget ud af at læse mig frem til hvordan man gjorde, hvilke ting af de klassikerne inden for trolddom og magi. Og derfor sad jeg også sådan lidt, jeg skal nok hitte ud af, hvordan der var lavet. Så vi sidder jo, som Hella siger, vi sidder 2,5 meter fra, hvor det hele foregår. Og selvfølgelig er der sket et eller andet. Men ja, altså, det er jo helt... Altså, det er super fedt. Ja. Sådan. Michael, hvad siger I til dommernes kommentar? Ja, det er utroligt. Altså, du er rigtig glad for det. Og I kan lide det. Rigtig glad. Alt gik som det skulle. Det gjorde det. Hvad siger vi du? har virkelig kæmpet, så det er fint. Det er godt. Jamen, tak for det.
Hej med jer.